Rom er matematiker fra Københavns Universitet og arbejder hos Bain & Company. I dag skal han sammen med sit team finde ud af, hvor en stor industrikoncern skal satse i fremtiden. Det er altid spændende at kunne hjælpe nogle af de store danske klienter, og det bliver spændende at se, om vi rent faktisk har mulighed for at hjælpe dem med det. Det er jo en svær opgave. I dag der skal jeg hjælpe en større industrikoncern sammen med mit hold og sørge for at lave en markedsanalyse, hvor vi finder ud af, hvilke markeder der er mest attraktive og hvor de har størst mulighed for at vinde. Okay, skal vi gøre det? Som I ved, så har industrikoncernen her bedt os om at kigge på, hvad for nogle regioner de skal fokusere på fremover. Jerome, kan du dele med os, hvad der er, du har fundet ud af? Det jeg fandt var en klassisk 2x2-matrix. Jeg hedder Jerome, jeg arbejder for Bain & Company som strategikonsulent. Jeg har været her i snart et års tid nu. Og vi arbejder så herinde for større firmaer, både i Danmark, men også i udlandet, med at udvide deres forretning, sørge for, at de bliver mere profitable og generere værdi for dem. Så vi har et visuelt billede af, hvor er det, at vi skal spille henne. Det gør rigtig meget. Ja, helt sikkert. Nu har jeg været til møde, og så det, der skal ske nu, det er, at jeg skal ud og samle den information, vi har brug for at sætte de forskellige regioner, hvor vores klient er aktiv, op på denne her matrix, så vi kan hjælpe klienten med at vurdere, hvilke marked der er det mest attraktive. Vi er over 15 nationaliteter bare i Norden, og vi har kontorer overalt i verden. Så det er altid et internationalt team, man arbejder sammen med. Hi Donald, this is Jerome from Bain & Company. I was just calling to check out if you could help us with the market data. Jeg har lige talt med klientens kontakt i Sydafrika, og vi har nu fået den information, vi har brug for at kunne bruge det framework, vi lige kiggede på. Resten af dagen går så med at indsamle information fra de andre markeder, så vi kan placere alle de markeder, som klienten er aktiv. Konsulentbranchen er et rigtig godt sted for folk, som gerne vil have et job med masser af fart på, hvor man hver dag bliver konfronteret med nye beslutninger, nye industrier, ny viden og nye kulturer, og hvor man samtidig har det sjovt ved siden af. Jeg er færdig med analysen nu, så det er på tide at have det lidt sjovt at gå op og spille bofferbold sammen med kollegaer.